Hej, jeg hedder Jennifer, og jeg vil gerne vise jer en My Little Pony. Jeg er sådan nogle små figurer. Jeg leger ikke med dem, men altså. Jeg viser den her. Så. Den hedder Lille Diamond, og dens mærke er en diamant. Den her hedder Chili, og dens mærke er et metalmærke, og jeg siger det bare fordi nogle af dem hedder det samme som deres mærke, men for eksempel den her, den har et metalmærke, men derfor betyder den det ikke, at den skal hedde metal. Den hedder Chili, og det skulle den hedde Red Chili, men altså. Den her, det er Fifi, og hun har et ponymærke der. Det er svært at se, fordi det er også et lyserødt mærke. Og det her, det er min yndlings. Jeg har 2 yndlings. Den har vinger, det er den eneste, som har vinger. Og den hedder Apple Flower, og dens mærke er en blomst. Det kan jeg godt se på numsen. De har alle sammen på numsen, så. Det her, det er min anden yndlings. Den hedder Pink Rose. Den har sådan nogle små hestehænder. Hvis I kan se det der. Og nede på halen der. Ja, og dens mærke er en rose. Undskyld, den satte lige. Og det her, det er min allernyeste. Orange. Og dens mærke det er en appelsin. Og den har grønt hår. Ui. Og ja, det var det. Og ja, det var sådan. Og det var så det hele. I dag. Jeg laver lidt flere, men hej.